se fotografier af den. Ja. Og så havde de der grimme, grimme kjoler på, og så de fejlernæret. Ja. Men jeg vil tro, at deres kroppe havde været smukke. Havde været smukke, hvis de havde været så unge. Nogle, ja. Nogle 18 år i nogle år. Men altså, på en gang at se, det er da lidt kært, det der. Ikke? Ja, det er faktisk ret fint. Jeg skal lige prøve en gang at slukke for den her henne. Ja. Og så prøve en gang at brede det lidt mere rundt endnu. Ja, den anden vej, tænker jeg. Ja. Ja. Det er også fordi, en skulptur skal jo ses fra alle sider. Og i virkeligheden, så skulle jeg have sådan et... Men det kommer. Så skulle du fotograferes hele vejen rundt til et 3D. Prøv lige at komme og se. Det er godt med de knyttede hænder. Det fungerer meget godt, faktisk, ja. Ja, de knyttede hænder, ja. Det er også godt med lukkede øjne. Til broen som ingeniørkunst og mesterværk drukner det stakkels pigehjems historie, der afspejler den større og mere grundlæggende historie, usædelighedens. Den historie, som kvinderne i reglen har betalt den største pris for. Fortidens sædelighedsskandale ligger indkodet i vores DNA som et negativ, en dybtliggende erindring om den dødsstraf, der var konsekvensen af enhver overskridelse. Det vil altså omgang med dyr, fødsler i dødsmål, bigami, barnemord eller alle former for incest. Hvor er de børn, der aldrig blev født? Er de dugdruppen på grenen? Eller i blomsterne på engen? Vi er gjort af det liv. Jeg vender dem alle sammen, amen. Hvor er de børn, der aldrig blev født? Svæver de i vinden? Som et kærligt strejf på kinden. Vi er gjort af det liv, de aldrig. Jeg kysser dem alle sammen, amen. Hvor er vores børn, der aldrig blev født? Er det dem, der gjorde os frie? For at vi kunne blive rige, vi er gjort af det liv, de aldrig. Jeg elsker dem alle sammen. Amen. Man bestemmer ikke over sit eget liv, når man er på en anstalt, ja. Man bestemmer ikke over sit eget liv. Men du skal jo slet ikke på en anstalt. Nej, men hvorfor kørte man ned der? Der er jo ingen aning. Jeg var bare 14, ja. Om jeg lige havde 14, eller jeg skulle blive 15, det kunne man ikke, men 14 var jeg, for jeg var 14 år, når man blev konfirmeret. Det er det billede, du har derinde. Men det lå i journalen, det vidste ikke jeg. En journal, som du ikke engang selv fik lov at se? Nej, der var mange ting, som lå i journalen. Mange ting stemte ikke. Og sådan her. Og så skriver de sådan her. At hvorfor de stiller sig, det er fordi, at hun kan ikke fostre barn.
Men hvor fanden ved de nu om dig? Der var 66 internerede piger tilbageholdt af gangen på anstalten Sprogø i 2-7 år, hvor de blev uddannet som husbestyrerinder på sy- og vævestue med et halvt år i køkkenet, et halvt år med rengøring, et halvt år i urtehaven. De var selvforsynende. Et halvt år i landbruget. De havde aldrig fri. Undtagen på fødselsdage. Straffen for tyveri af et stykke vin og brød eller et hovedtørklæde var at få inddraget sin fødselsdagsfridag. En gang om måneden sejlede en operatør over på øen og viste pigerne en film, Gø og Gokke. Alligevel gjorde de oprør og smadrede ruder, satte ild til anstalten. Men politibetjenten tog ikke komme, for hvad kan en mand gøre mod 50 kvinder? En anden gang blev der sendt en hel bataljon af betjente fra Slagelse, og kvinderne jublede blanke knapper på vej. Når de havde opført sig rigtig pænt, kunne de få lov at komme over i pesthuset. Det var der, hvor man blev sat i karantæne på overfarten over bæltet i 1700-tallet. Her tog fynske landmænd og fiskere over og hyggede sig med pigerne i smug. Rygtet om en ø fuld af erotomane kvinder, som sagkundskaben frygtede ville blive lesbiske, skabte gode kontakter af vandvejen. Men man skal ikke langt tilbage i tiden, før lystfølelsen for en kvinde var ensbetydende med at være single. Det gælder eksempelvis Amalie, hvis sans for det andet køn, som omtalt var så stærk, at hun sanseløst løb efter sigøjnermænd. Alma beskrives i sin ungdom som en pige, der løb bort for at opsøge kæresten. Hendes seksuelle appetit beskrives som stigende, snarere end faldende med alderen. Magda udviste stærkt erotiske tilbøjeligheder. Nelsine drev utugt som erhverv og havde optrådt som lokkedue. Også Maren havde drevet utugt som erhverv. Lauras seksualitet beskrives som rå. Hun opfordrede til homoseksualitet og var formentlig miljøhomoseksuel. Og den opfordrende part skrev overlægen. Anne hjemsøgte kælekammer og plejede omgang med soldater i Næstved. Hun havde samleje på soldaternes belægningsstue, efter at stuen var visiteret om aftenen. Else havde ifølge overlægen været gæstfri over for hele banden af banearbejdere. Asta skrev liderlige breve til forskellige mandfolk. Hun var meget forfalden til coitus. Og Carla undveg fra anstalten for hensynsløst at følge sine seksuelle tilbøjeligheder. Martine havde allerede som skolepige lagt an på de store drenge. Kirstine var erotisk indledende. Og Else Margrethe var kønslig opstemt og løb efter mandfolk. Karoline beskrives som meget libidiøs. Maja som en, der havde stærk trang til seksuel omgang med mandfolk. Surine var kønslig ustyrlig, og Ada besad lyst og trang til at komme i forbindelse med mandfolk. På Sprogø kan libidoens historie aflæses i al sin gru og lystighed. Samfundsmoralen har bygget på kvinders flid og selvkontrol. Og ikke på dem, der, som der står i journalen, var meget forfaldende til coitus. For selvfølgelig har der været en kvinde, der tog bukserne af, så snart hun så en mand med blanke knapper. I dag siger man så, at der var for mange fejlanbringelser, som om nogen af dem havde været rigtige. Så det var i den bedste mening, at de gjorde det. Den fordi bedste de mening, og de bedste mennesker, altså lige fra Karen Blixen til Shaw, dramatikeren, der var socialist, altså både på venstrefløjen og højrefløjen, der var, det lå i luften, at racehygiejne var sagen. Mm. Det var tidens løsen. Ja, man er ikke vidst bedre. Eller man har troet og synes det var holdningen. Det var holdningen. Det er det jo til dels også. Ja, og det var tidsånden, ikke? Jo.